Jamen hygge halløjsovs, og så optager jeg simpelthen en video igen. Er det ikke smukt? Det er faktisk, det, jeg optager det her tirsdag, fordi jeg har første skoledag onsdag, så jeg tænker, der er en væsentlig sådan, risiko for, at jeg er god smadret, når jeg kommer hjem, fordi jeg skal tidligere op og sådan noget. Så tænker jeg bare, ej hvor er jeg klog, og så ved jeg heller ikke rigtig, hvad jeg skulle lave lige nu, hvis ikke det var at optage en video. Men noget jeg lagde mærke til lige efter, jeg havde, ikke lige efter, men jeg var inde og spille et hejs sammen med en her senere, hvor jeg tænkte over, hvor der stod der en, der var kommet flere af de der lowriders. Og så at det så, at det stod der på forhånd eller et eller andet. Jeg kan huske, at jeg læste et eller andet sted med, at der ville komme noget til Bennys. Og så tjekkede jeg, og rigtig nok, så var der faktisk 6 nye køretøjer. Det er jo smukt. Hvad er det, vi har? Vi har en Jauntlet. Den er vist ny til spillet. Og det er sådan en gammel Dodge. Fed nok. Og så en Yoga. Den har altid været der. Glendale, den har vist ikke altid været der, men den har været spillet længe. Yosemite. Det kan godt være, at jeg addede den på et eller andet tidspunkt, hvor jeg bare ikke kan huske det, men jeg tror, at den er... Det kan godt være, at den ikke er ny, det ved jeg ikke. I hvert fald de her to har altid været der. Har Manana også altid været der? Der er i hvert fald rigtig mange GTA-spil, har der været en bil, der hedder Manana. Jeg ved ikke, om den er også... Og nu rykker mikrofonen væk fra munden, det var egentlig lidt åndssvagt. Nå, men skal vi ikke bare starte med at købe den dyreste? Det er også den fedeste, det her. Det er selvfølgelig lidt dumt, så vi taget fedeste først. Det tænker jeg, vi gør. Så køber vi pink, fordi jeg synes, jeg har sådan en tendens til, når jeg købte den i en farve, det bliver jeg forelsket den farve, og så vil jeg beholde den farve. Sådan var det i hvert fald mit to sidste bil, jeg købte. Så nu køber jeg den i noget, jeg ved, jeg ikke vil beholde den i, for jeg kan imponere mig selv. Okay. Så er det faktisk, jeg tænker, at jeg gerne vil have en lejlighed, hvor jeg kun har lowriders i. Jeg kunne selvfølgelig... jeg køber en ny lejlighed, simpelthen. Det er det, jeg gør. Så jeg siger... Her, Maze Bank, Dynasty 8... Okay, det var den rigtige, jeg blev lige i tvivl et øjeblik. Det kunne et eller andet sted også være hyggeligt nok at have en 6-bils lejlighed. Jeg synes, de er sådan meget hyggelige inde i. Det passer selvfølgelig til deres 6. Det tror jeg faktisk, jeg gør, for jeg kan godt lide, jeg synes, det er en hyggelig form for bygning. Og hvis alle mine andre lejligheds garage slots bliver fyldt op, så kan jeg altid opgradere det til en 10. Men første omgang, så passer det også rigtig godt med, at okay, det er mærkeligt, det der. Scam. Det er ikke, om I så måske den der video, hvor jeg købte den der Ripla. Der fik jeg den ikke i første omgang, men så fik jeg den ikke tilbage i GTA. Til gengæld så kan jeg ikke få noget for den, når jeg sælger den, så et eller andet sted. Jeg regner ikke med at skifte den ud, men til gengæld så vil jeg sige, så er der alligevel mistet på penge. Så skal det også for, at jeg får så lidt for den her, at købe den, mens den var på tilbud eller sådan noget. Nå, men vi vælger der, simpelthen. Og jeg skal også lige, så kan jeg lige købe den der bil der, mens vi kører der op. Ret irriterende, at du skal ind på den her, for at kunne finde den. Okay, jeg vil sige, den bliver sådan totalt racerbilagtig eller sådan noget. Jeg ved ikke, om den skal være sådan, det får vi se. Jeg synes i hvert fald, jeg kan godt lide, der er lygter på. Pink, det er det, vi skal købe den i. Okay, Hangman Avenue. Fedt navn. Fuck er det der? Nu er bare en anden random. Hvorfor ikke bare køre op i den her? Prøv ham der at skyde mig, eller hvad? Altså, jeg kan da godt prøve at dræbe ham, hvis det skal være. Lige finde en ordentlig stykke våben frem. Jeg var vist ikke kommet endnu. Ser lige min flotte lejlighed først. Tag i betragtning af, hvor gigantisk det her hus er udefra, så synes jeg, det er meget lille interior. Jeg håber, en ting, de gør i GTA 6, det er, at alle lejligheder og hus, du kan købe, at de sådan er unikke inde i. Det synes jeg, det kunne være fedt. Og det så passede med, hvordan det ser ud udefra. Sådan en lille hyggelig pæskøkken. Hyggelig lige frem. Hyggelig, det lyder bedre. Der er også god rodet, vil jeg sige. Seng, ej hvor flot, og så det der pisse lille badeværelse, hvor du ikke engang kan lukke døren. Og nu er den kommet, sygt nok. Ja, men jeg har allerede besluttet med mig selv, jeg skal ikke have den i den her farve. Jamen, den er faktisk fed nok. Det er jo sådan en klasse, jeg kan ikke huske, hvad de hedder, om det er en... Jeg kan aldrig huske. Der er Charger, og så er der Challenger. Men Challenger, det er sådan... Altså, hvis det var mig, der fandt på navnet, så er en Charger, det vil netop være sådan en muskelbil. Med to sæder, og så en Challenger, det vil være den lange med fire, men jeg tror det er omvendt. Kan aldrig rigtig helt huske det. Ja, nu prøver jeg at google det, nu bliver jeg sådan en. Dodge Challenger. Jo, lige præcis. Er det så ikke sådan en, kunne ikke godt ligne sådan en her-agtig. Ikke helt ved siden af, vil jeg sige. Hvis det er ikke helt den model, men noget af den dur. Eller man kan selvfølgelig sige Challenger, så sådan, man udfordrer andre, fordi den er så hurtig og charge, det er sådan... Jeg elsker det der med, at jeg overhovedet ikke tænker over, hvor det er, jeg kører det. Jeg kører bare efter rent instinkt. Jeg tænker bare, jeg skal ned til Bennys, og så har jeg bare kørt selv. Sådan. Så vidt man har spillet lidt for meget, når man har udviklet sådan et stedsans.
Jeg tror ikke, jeg behøver at... Det der. Jeg prøver at se. Yes. Så jeg håber, du kan lave lowrider ud af den der. Der lignede det sådan en... sådan en, der kører på sådan noget. Altså sådan nogle, kører sådan nogle race, ikke? Okay, lad os prøve at se. Okay. 500.000, så vi har brugt cirka 1 million på den indtil videre for nu. Okay, wow. Der synes jeg også faktisk automatisk, den bliver pissegrim at se på. Jeg ved ikke, jeg får lidt stresset de der to i chatten, der først sviner en eller anden til, så jeg ikke rigtig kan se en grund. Sådan. Nå, men fint nok. Ej, jeg synes, den bliver grim at se på. Hvad fanden er det for noget pisse? Nå, fint nok altså, men så lad os se, vi har... Noget bliver ændret der. Okay, fint nok. Vi skal lave et eller andet. Det der ser simpelthen så dumt ud. Vi tager det der, det gør den automatisk pænere at se på. Secondary. Det kan godt være, den er bedre, den der. Vi starter med at lave farverne, fordi det, man kan simpelthen ikke lave en bil, uden at du ved, hvilke farver, så skal du ind og ændre alt muligt pis igen. Okay, så det er det der. Nu har vi jo ikke lavet en blå bil i lang tid, så det synes jeg faktisk godt, at jeg kan være mig selv bekendt. Med sådan en dark blue. Eller bare blue, det passer faktisk fint. Lad os prøve dark blue, se hvad vi kan få lavet ud af det. Og så synes jeg faktisk, det ser lidt dumt ud af taget, ikke dark blue. Lad os starte med at lave det sort, for det koster nemlig ikke en skid. Så kan vi sådan bedømme ud for det. Om vi skal fortsætte vores dark blue. Okay. Der er også en mærkelig bip-lyd. Ja, det så faktisk ultimativt dumt ud, det der. Så det var fint, at vi fik det der tilbage. Det lyder som sådan en CSGO-bombe, der ikke gider at blive purtigere. Så jeg ved ikke, hvad det er. Okay. Så vi har bagfra, der har vi... Med forskellen bolted, det kan vi godt. Okay. Chassis, area, der er fandme meget, du kan tumbe der. Det ser faktisk fedt nok ud, det der. Lad os lave det, det er sådan, det er hyggeligt på en eller anden måde. Rear, hvad er det her? Panel. Nå, det er derinde. Det skal bare være sort. Roll cage, det tror jeg ikke, vi skal have. Nej, det skal vi ikke. Sunstrips, gider vi det? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Nej, engine. Vi kan ikke engang lave engine block, man skam. Udstødning. Ikke at man nogensinde kommer til at bruge det til noget, men jeg kan egentlig godt lide den. Jeg kan faktisk bedst lide de første, tror jeg, fordi de er sådan chrome-agtige. Dem kan jeg bedst lide. Fenders. Det kunne vi godt overveje. Det ser da faktisk okay ud. Der så har vi noget bag. Den der kan jeg godt lide. Chrome Fender. Nå, så har du to slags bagfra, okay. Ser det pænere ud, det der. Headlight covers, der kan vi have. De kan være sorte. Og det er de så også ovenpå, skal vi så huske. Black top. De skal have en blå top. Ser det pænere ud, det der. Det ser på en eller anden måde mere naturligt ud. Nose accessories. Fanden er forskellen. Ridgeline bomber, og her er der ikke... Nå, den har sådan en meget, meget tynd chrome bar, eller streg, tror jeg. Hvorfor ikke, altså? En hood catches, det er nej, jeg er sikker på, ja. Hood, der har vi. Den kan jeg faktisk bedre lige den der. Den ser rimelig aggressiv ud. Den kan jeg ikke lide. Jeg kan ikke lide, der er sådan en stor måde at fuck ovenpå. Jeg tror, jeg bedst kan lide den der, men lad mig lige prøve at se igen. Det der, det bliver sådan lidt for meget, synes jeg. Så det der, det... Eller er det det? Jeg spilder mange penge på det sådan. Den er meget anderledes. Ved du hvad, jeg synes, jeg tager den. Det er sådan, den ser ikke dum ud sådan totalt, og den er meget anderledes. Ja, vi holder bare lidt interior. Dash. Der har vi sådan en stor stang. Jeg synes, det ser dumt ud, det der. Det synes jeg faktisk ikke, vi har. Så har vi sådan ekstra dashes. Det ser okay ud. Den der, hvor der... Det her, det har jeg ikke noget med. Okay. Doors. Ja, det har jo ikke nogen stil, det der. Det ser sådan... Ja. Jamen prøv at lave os nogle sæder i den gamle bil. Steering wheels. Vi skal have et logo, ellers så gider jeg ikke have det. Det gider den ikke give os andre steder fra. Light color. Vi kan da godt prøve at lave den lidt lysere. Hvad med sådan en ultrablå? Kan man det? Ja, på den måde, det passer bare heller ikke. Men vi kan godt lige lave den her blush silver. Så bliver den sådan lidt nemmere at se på en eller anden måde. Der bliver den lidt lysere. Lys. Det synes jeg ikke, vi skal... Så det er jo ikke en... Det virker ikke som en lowrider der. Så jeg synes ikke, vi behøver alt det der fancy. Vi kan godt prøve bare at gøre den sådan lidt mere... Sådan en racer, sådan en klassisk racerbil, som de gerne vil have. Bravado, Jauntlet, nej. det kan jeg ikke lide, det der. Altså, jeg kan godt lide, at der står Bravado der. Hvis der bare stod det, right? Der kunne jeg godt tænke mig den her. Men jeg kan ikke lide, at der er den der sorte stribe der. Det passer bare overhovedet ikke. Og den der hvide der, det skal da ikke være særlig kredsen for at synes, den ser grim ud. Okay, mirrors, jeg kan rigtig godt lide de der. Nu ser jeg, om den kan overraske mig.
Den kunne selvfølgelig være chrome, ja. Det vil jeg faktisk ikke have noget imod. Eller sort. Ser det pænt ud i sort? Gør det det? Ej, det synes jeg ikke, at det passer. Jeg synes faktisk, den ser pænt ud i blå. Jeg synes, de andre to ser okay ud, men jeg synes, den ser pænt ud i blå. Så skal der selvfølgelig stå hoppe på, fordi... Ja, en hoppebånd. Det havde vi ligesom fået. Eller hvad med trim color? Det havde vi faktisk ikke fået arbejdet med. Har vi en mørk blå, og så det er pænt ud. Dark blue. Hvad med galaxy blue? Så er det sådan... Det er lige før, jeg bedre kan lide. Eller hvad med midnight blue? Hvad er der stor forskel på det? Ja, nej, det synes jeg faktisk, det er pænere, fordi... Det synes jeg passer bedre til. Så midnight blue. Selvfølgelig også dyre, men who the fuck cares, eller hvis man ikke har så mange penge, så. Vi kunne lave den samme farve. Og vinyl roof. Vinyl, kan man så tage den ned? Jeg ved faktisk ikke, om jeg synes, den ser pæn ud i all black, eller om... Ja, det er lige for, jeg synes faktisk, den ser pæn ud bare sådan i ren blå. Jeg synes, det er en ret smuk bil der, faktisk. Jeg tror, den vil være flottere, før jeg lavede den der opgradering ved oven, men nu må vi se. Det er lige før, jeg købte den to gange, så. Det må jeg se. Jeg må se på, hvordan den ser ud. Når jeg redigerer den, kan jeg se på billedet. Splitters. Nej. Spoiler, det kan da godt være, vi skal allerede... Nej, i hvert fald ikke den der. Det bliver da godt værre og værre. jeg synes, den var meget pæn. Måske lidt stor i det. Jeg ved, hvad jeg ved godt, det er sådan lidt kedeligt, men jeg synes faktisk, den passer godt til. Det er meget sjældent, jeg tager sådan nogle slags spoiler, hvor det, altså, normalt vil jeg altid vælge den, hvor der er luft imellem, men jeg synes faktisk, den passer bedre sådan her. Turbo, wheels, er det ikke sådan nogle, der synes jeg faktisk, det skal være muskel. Jeg synes, de kunne godt passe til. Old school, ja, det passer også meget godt til bilen, vil jeg sige, det er så ikke engang navnet. Skudsikre, tiresmoke, det er sådan, det er også lidt for... Nå, det er sådan en til, hvis du skal lave wheelies. Ej, det gider jeg ikke helt, det er sådan for dumt. Vinduer. Vi kan godt tænke dem en lille smule. Og så har vi en window plate. Ser det pænere ud? Nej, ikke rigtigt. Så bliver vi jo færdige. Meget anderledes by. Ja, prøv at høre. Altså, jeg er pisselig glad. Jeg unfriender dem, hvis de dræber mig. Nej, jeg kan kigge dem for crewet, så bliver jeg røget ud af serveren. Det er endnu federe. Og vi skal lige have en, hvor jeg også kan se, ja. Så lad os lige prøve at se. Jeg vil tvivle på, at den er speciel hurtig. Ej, vi kan da komme op omkring de 120. Det er faktisk, ja, det er faktisk okay. 120-30 stykker, jeg tror, hvis ikke det var, fordi jeg havde hamret ind i den der stationcard der, så tror jeg da faktisk godt, vi kunne komme op omkring de 130. Det er sygt for sådan en bil her. Så lad os lige prøve at se de der lygter der. Altså, dem kunne jeg godt have undet. Jeg synes simpelthen, altså, bagenden er cirka det samme som før tunet den, right? Men sådan bilen generelt, foran, det synes jeg altså, det begræmmer. Det er sådan, det må jeg sgu alligevel erkende. Og de kan stadig godt smadre som de der noget. Ej, altså normalt så er jeg jo ikke så meget så sådan nogle gamle muskelbiler. Altså jeg kan da godt se de smukke, men ja, hvis jeg skulle vælge mellem sådan en og sådan en moderne superbil, så er jeg uden pis, eller uden tvivl hedder det, valgt en moderne superbil. Men lige den her. Hvis du skærer forhænden fra, kan jeg se, der er sådan, der er sådan en stribe, man kan skære efter der. Vi kan se, hvis I ser på en stor skærm, så kan man måske se lidt bedre, det skal jeg ikke kunne sige. Hvis man lige tog en stor chopper, og så choppede den over, og så satte den gamle på, så ville den være god. Noget, jeg kunne forestille mig med den gamle, det var, at den er pisse langsom i forhold til den her. Det skal jeg selvfølgelig ikke kunne udtale mig om. Det tænkte jeg ikke det over. Men kæft, jeg synes, den er flot bagfra, og det er heldigvis også derfra, hvor vi selv skal se den. Ej, den er altså dejlig, den her. Så jeg ser, hvad vi kører. Og det er altså sindssygt i forhold til, det er sådan en gammel pisbil, vi ligger og kører 135, næsten 40. Er det okay, 140, sygt nok. Det er så også ned ad bakke, men altså som sagt, som jeg sagde i min sidste video, det er det, vi bruger til at referere til mest, det der. Og ellers nu, ej, nu går det så også ned ad bakke. Den er voldsomt hurtig i forhold til, hvad for en, så i hvert fald i forhold til, at det er en muskelbil, altså i forhold til, at det er sådan en pis gammel muskelbil. Jeg ved ikke, om man kunne have valgt den samme spoiler, men hvor den var mørkeblå, ligesom resten. Jeg ved ikke, om det havde passet bedre, skal jeg ikke kunne sige. Prøv lige at stoppe op, og så prøver jeg at se på hjemmesiden, hvordan den ser ud foran før. Det kan også være, at du slet ikke kunne tune den lige så fed, det skal jeg ikke kunne sige. Jeg synes, der var mange fede ting, man kunne tune på den, og nu skal jeg lige tænke det der. Stok. Jeg synes, det var federe. Det synes jeg, det passede med, hvordan den så. Altså, så er det både det der indhak bagfra og foran. Det synes jeg, altså, det der, det ved jeg ikke, hvad fanden det skal forestille. Men så fik man da også prøvet det. Men jeg synes som sagt, det er en fed bil. I kan bestemme fra 1 til 10.
Og jeg synes, at den passer rigtig godt i den her farve her. Jeg ved ikke, om det er lowriders, nogle af de her, der så er. Eller om det er alle sammen. Lad os lige prøve, det kan vi hurtigt finde ud af. Hvis vi prøver at gå herind, og så ser den næste i forsamlingen. Hvis jeg bare siger den her, for eksempel. Så det er jo heller ikke en lowrider. Det er sådan nogen, der kører på sådan en jordbane-agtig. Kalder man for rally? Det skal ikke ud til mig. Men noget den dur, ikke? Ej, det er så mere en lowrider, det her. Hvad med de andre? Men det finder jeg. Jeg troede, de der virkelig ikke var kommet særlig mange nye biler i spillet. Så den næste, vi køber... Ej, det bliver nok næsten den der... Det bliver nok den anden Formel 1-bil, tror jeg. Så det var også den der... Åh, den kan blive fed nok, den der. Jeg er positivt overrasket, bortset fra fronten. Så... Men igen, et eller andet sted, så er det jo bagenden, der betyder mest. Fordi det, du selv ser, og forhåbentlig også, når du kører race, det de andre ser. Men ellers, der kan det godt være, at jeg pakker sammen nu. Og ellers, der ser jeg jo så også derfor... Hihi, og sådan er det. Og det kan jeg ikke finde mig.